For at slå masker op, så skal man lægge garn til side. Og det gør jeg ved at tage mit garn her og holde det fast med min lillefinger og min tommel med lidt garn hængende. Og så vil jeg tage garnet 2 gange rundt mine spredte fingre per 10 masker, jeg skal slå op. Så 2 gange er 10 masker, 20 masker, og sådan vil jeg blive ved, indtil jeg har det antal, jeg skal bruge. Sådan her. For at slå den første maske op, så holder jeg mit garn sådan her, og krydser det over den her måde, og så tager jeg den her tråd igennem den her løkke, og laver en løkke, som jeg så kan stramme. Og det her er den første maske. Den kan jeg så sætte på strikpinden og stramme til. Og så har jeg slået min første maske op. For at slå de resterende masker op, så vil jeg holde den her maske med min pegefinger og min tommel. Og de her 2 tråde her, de vil jeg tage i min hånd og holde dem med min lillefinger. Og så vil jeg bruge min pegefinger og min tommel til at sprede dem. Og holde på den her maske og holde hænderne sådan her. Så jeg holder trådene fast med min lillefinger. Og så er der en tråd på min tommel og en på min pegefinger. Så vil jeg tage min strikpind i den her tråd. Så vil jeg hente den her tråd, der hænger på pegefingeren, og tage den igennem den her løkke og stramme til. Og så har jeg slået en maske op. Og sådan vil jeg blive ved, indtil jeg har det antal masker, som der står i opskriften. Man skal ikke stramme for meget, men sådan at det ligger lige så løst på pinden. Nu har jeg slået op det antal masker, der står, og jeg skal til at strikke. Og det man skal, det er at strikke rundt på rundpinden. Så her har jeg slået den sidste maske op, og jeg skal så strikke den første maske her. Og det der er vigtigt, det er at maskerne ikke er snoede, men at man sørger for, at alle maskerne ligger den samme vej sådan her. Og så kan man sætte sin maskemarkør på pinden, og man kan starte med at strikke. Så er det vigtigt, at man strikker med den her tråd, der hænger fast i garnnøglen, og ikke den tråd, der er tilbage, efter man har slået masker op. I denne opskrift skal man strikke dobbelt rib, og det betyder, at man skal strikke 2 ret, efterfulgt af 2 vrang. Og det skal man gentage hele omgangen. Så jeg vil starte med at strikke en ret maske. Jeg holder mit garn i pegefingeren, med pegefingeren her. Så vil jeg tage min højre strikpind ind i masken fra den her side. Og henter tråden og tager tråden ud igennem masken igen. Og så har jeg strikket en ret maske. Og det gør jeg igen. Der er højre strikpind ind i masken, henter tråden og ud igen. Og så tager jeg masken af pinden. Og sådan strikker man ret. For at strikke en vrangmaske, så tager jeg tråden foran pinden, og så tager jeg min højre strikpind bagom tråden, og ind i masken fra den her side, bagfra. Og så henter jeg tråden, og jeg bruger mine tommelfingre til at holde tråden fast, og ud igen af masken igen, og tager masken af pinden. Og sådan strikker man vrang. Bagfra, ned i masken, henter tråden, og tager tråden ud igen af masken igen. For at strikke det her dobbelt rib, så skal man jo strikke 2 ret, efterfulgt af 2 vrang og 2 ret igen. Så jeg strikker 2 ret, så skal jeg strikke 2 vrang. Man kan se forskel på ret og vrang,
ved at vrangmaskerne har den her klump lige neden for masken. Det betyder, at det er en vrangmaske. Mens retmaskerne, det har det her V nedenfor. Så her kan man se, at jeg har strikket 2 vrangmasker, efterfulgt af 2 retmasker, og det betyder så, at jeg skal strikke 2 vrang. Og så kan du se, at det kommer den her klump neden for masken. Og sådan vil jeg blive ved hele omgangen rundt. Nu har jeg kommet til de sidste 2 masker inden min omgangsbegyndelse, og de strikker jeg vrang. Og så flytter jeg min maskemarkør over på min højre pinde, og så vil jeg strikke videre her. Og så er det nemlig vigtigt, at man strikker ret på de her retmasker med det her V, og vrang på de her masker med det her klump. Så jeg bliver ved at følge det her ribmønster i så mange omgange, som der nu står i opskriften. Så kan man se, at retmaskerne vil komme her, og vrangmaskerne vil blive ved her. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som der står i opskriften. Og man kan tælle antal omgange ved at tælle de her masker. Så den her maske på pinden, det er 1 omgang. Og så kan man tælle 1 omgang der, 1 omgang, 1 omgang. Og på den måde kan man tælle, hvor mange omgange man har strikket. Nu skal jeg til at lave udtagninger. Så jeg vil strikke først 2 masker. Og for at lave en udtagning, så tager jeg min højre strikpinde og henter den her linke, der går mellem den her maske og den her maske. Så den øverste linke her tager jeg op på min venstre pinde, hvor min venstre pinde kommer ind bagfra. Ikke den her vej, men bagfra. Og så vil jeg strikke den her linke. Det kræver lidt øvelse, men man tager sin højre strikpinde ind i masken fra den her side, som om man skal strikke den ret, og henter tråden og ud igen, ligesom en ret maske. Og på den måde så har man lavet en udtagning. Og det bliver man ved. Man strikker 2 masker mere. Tager højre pinde ned i linken, sætter den på venstre pinde og strikker den med højre pinde, ligesom en ret maske. Henter tråden og ud igen. Nu har jeg lavet alle de udtagninger, jeg skulle. Jeg har talt mine masker for at være sikker på, at jeg har det rigtige maskeantal. Og jeg er nu klar til næste step. Jeg skal nemlig skifte til en rund pind. En anden rund pind. Og det gør jeg ved at tage maskemarkøren af. Så kan man enten bare overføre alle maskerne til den nye rundpind, eller man kan strikke de over på den nye rundpind. Og jeg plejer at strikke dem over, og det gør man ved at lade den her pinde bare hvile til siden, mens man bruger den her nye strikpind til at strikke maskerne over. Og så strikker man bare helt almindelige retmasker, sådan at maskerne bliver strikket fra den gamle rundpind ind på den nye. Og det gør man bare ved alle maskerne. Nu har jeg strikket alle maskerne over på den nye rundpind. Og jeg vil placere min maskemarkør igen på pinden. Og så vil jeg bare strikke ret rundt på rundpinden. I så mange omgange, som der står i opskriften.